mariehønen. Find et sted og læg dig ned. På sengen eller på gulvet, hvor du nu synes, der er rarest at ligge henne. Og så bare læg dig godt til rette på ryggen og bare slap af. Og så prøv en gang at trække vejret helt ned i maven og puste ud igennem munden. Det må godt lyde som et blæsevejr, når du puster ud igennem munden. Og en gang til. Træk vejret helt ned i maven og pust ud igennem munden. Mærk, hvordan din krop den bliver dejligt tung og afslappet. Du slapper af i fødderne og i benene. Du kan mærke, at dine fødder og dine ben de bliver helt tunge og afslappede. Du slapper af i ballerne og i ryggen. Du slapper af i maven. Og prøv en gang at mærke, hvor dejligt tunge dine arme og skuldre bliver. Bare ved at ligge her og slappe af. Du slapper af i hovedet, og nu slapper du af i hele kroppen. Og du ligger bare her tungt imod underlaget og slapper af. Og nu skal vi bruge fantasi. Så prøv en gang at forestille dig, at ude i haven, ude på græsset, der kravler du rundt som en lille bitte mariehøne. Du har flotte røde farver på vingerne og på kroppen. Der er sorte prikker på alt det røde. Og du har bitte små ben at gå på. Og prøv en gang bare at kravle rundt herude i græsset. Og mærk, hvordan det er at være helt lille bitte mariehøne. Det kan være, at græsset det kilder lidt. Måske kilder det på mariehønens næse. Du kan mærke solen, der skinner og varmer både på dit ansigt og på din krop. Og når du har gået rundt lidt her, så er du klar til at bruge dine vinger og flyve lige så stille opad. Så du flyver opad, og du flyver længere op, helt op i skyerne. Når du kigger ned, så kan du se ned på græsset og alle de små mennesker, der går rundt dernede. For når du er heroppe i skyerne, så er det ikke kun dig, der er lille mere. Nu er alle mennesker, dyr og husene også små. Men bare mærk det dejlige at flyve rundt og være helt let. Og bare flyve rundt og høre vinden, der suser i træerne. Det kan være, at du kan høre en fugl, der synger. Vindklokker, der klimper lige så stille i vinden. Og bare mærk det her dejlige at flyve rundt og være helt let. Du må godt flyve lidt rundt heroppe og kigge og se, hvad du kan finde at kigge på. Vinden suser. Måske kan du også høre vinden, der blæser, suser i træerne og bladene på træerne, der visler. Måske kan du høre fuglene, der fløjter. Du kan måske også høre en bil, der dytter langt væk fra. Du kan se bilerne, der kører rundt ned på vejene og
Nogle gange kan du måske også høre, de kører forbi. Og du flyver bare rundt heroppe som den lille bitte mariehøne, der lige pludselig slet ikke er så lille mere, fordi nu er alle andre også helt små. Og du flyver rundt helt op i skyerne. Du kan se de hvide skyer, der flyver rundt omkring dig. Måske kan du også høre nogle børn, der leger. Og bare flyve rundt heroppe og mærk solen, der skinner og varmer. Og har dejligt at være. Nu har du fløjet rundt lidt her og lyttet til bilerne og fuglene, der synger. Vindklokkerne, der klimper lidt i det fjerne. Du har mærket, hvordan det er at være helt let. Så nu er det tid til at flyve ned til græsset igen. Og flyve længere og længere ned forbi skyerne og ned igennem alle skyerne. Og bare flyve helt ned. Helt ned til græsset. Og når du kommer ned til græsset, så kan du mærke, at mariehønen den forsvinder, og du bliver til dig selv igen. Du kan mærke din krop, der ligger tungt her imod underlaget. Og bare lige ligge her og være i din egen krop, og mærk din ryg og hoved, armene, der ligger imod underlaget. Og ballerne, benene og fødderne, der ligger imod underlaget. Og så prøv en gang at bevæge fødderne og hænderne lidt. Det kan være, at du skal vinke med hænderne. Og fødderne bevæger du lidt. Og smil lidt for dig selv. For det er jo faktisk sjovt at være en mariehøne, der fløj rundt helt deroppe i himlen. Og så sætter du dig lige så stille op igen. Nu er du klar til at gå videre derhen, hvor du skal være lige nu. Du er klar til at komme ud og lege eller sove. Hvad det nu er, du skal lige nu på den her tid af dagen. Så bare smil for dig selv og vid, at du er dejlig, lige nøjagtig som du er.